Oj, hvor han hænger i. Nu kommer han. Det er fremragende speedway mellem René Bak og Niels Christian Iversen lige nu. Ja, der er en omgang tilbage. Wow! Så har vi styrt. Det er Niels Christian Iversen. Oj. Der røg ned. Niels Christian Iversen. Vi kan ikke se ham heroppe fra. Han ligger her. Og nej, det ser ikke rigtig godt ud, det der. Han har altså slået sig. Niels Christian Iversen nede efter at have ramt til barrieren. Og det så for mig ud til, at han tog sig til armen med det samme, da han røg ned. Der er ikke plads til ham, og ned ryger han. Se, han tager sig til sin albue og arm der med det samme.